Så kom dommedag for mig, hvor jeg skulle bunde et helt glas. Jeg vil gerne lige sige til alle jer nærmeste derude, inden jeg dør. Jeg elsker jer, og mest af alt savner jeg mine kollegaer i England, som var nogle af de bedste venner, jeg havde. You don't have friends at work, you have colleagues. Nå ja, så var ikke husk, at jeg havde ingen venner i England. Vi ses på den anden side. Bekendte. Nok hellere skynde mig ind, min mor kommer hjem. Hun vil faktisk se en hylde med tomme vodkaflasker som et trofæ i rum. Det siger nok bare lidt om, hvor meget jeg drikker. Nå, men lad os komme i gang. Tea is the answer to all. At least I hope so, because I don't wanna die of the shit. Jeg forstår simpelthen ikke de dødsfald, der har været i England. Hvis de dog bare havde drukket te i stedet for, så havde vi ikke været ude af alt det puh her der. Jeg sender denne farlige leg videre til Milena Sis og Mads Orlof. Hvis I ikke hører frem over de næste par dage, ja, så må I jo nok hellere anmelde mig for uagtsomt manddrab. Puh, Christian, puh!